Hej alle sammen, og velkommen tilbage til en ny video. Det er så lang tid, og jeg ikke har uploadet. Bare lad være med at lytte til det. Og det er bare så lang tid. Jeg kan bare ikke. Det er bare sådan 2 måneder eller 3. Oh my god. Så måske er jeg på banen igen. Til at tisse stille. Så det lærer vi i næste video, så det er bare lige en info, den her video, så den bliver ikke særlig lang. Farvel. Ha' en god dag.